Jeg må bare sige, at energiforhandlingerne går alt for trægt. Regeringen har spillet for sent ud i forhold til sommerferien, og så er Socialdemokraterne og Dansk Folkeparti kommet med deres udspil om, at man ikke skal bruge råderummet. Så vi sidder sådan set lidt fast, og selvom jeg er optimist, så ser det svært ud. Hvad skal der til for, at SF går med i en aftale? Jamen for SF er der ingen tvivl om, at det er nødt til at være langt mere ambitiøst. Både i forhold til havvind. Det er nødt til at være mere ambitiøst i forhold til energieffektiviseringer. Vi vil have ambitionsniveauet sat op i forhold til forskning. Og så er der nogle ting, som er tunge opgaver, vi skal have løst. Vi skal have løst hele udfordringen med fjernvarmen. Vi skal have sørget for, at vi kan bruge meget mere el til varme. Og så må jeg sige, at der er et spørgsmål også om finansiering, hvor vi jo er uenige med regeringen i forhold til at sætte elafgifter og eltariffer så langt ned. Det er det, der skal løses, og det er store udfordringer, men jeg håber, det kan lade sig gøre.